Denne screencast handler om ekspressionismen, som er en kunstnerisk retning i mellemkrigstiden fra lige før 1. verdenskrig og så i perioden efter. Her har jeg valgt at koncentrere mig om perioden omkring 1920'erne. Ekspressionismen, eller ekspressionisme betyder en kunst, som koncentrerer sig om udtrykssiden. Det kommer af det latinske ord expressio, som netop betyder udtryk. I kender det måske også fra udtryk som ekspressivt, altså når man siger, at et udtryk er ekspressivt, så er det voldsomt og udtryksfuldt. Det siger sig selv, at ekspressionisme og ekspressivitet er noget subjektivt. Det er ikke verden, som den er, som vi så det i naturalismen, impressionismen og i den form for realisme, men det er derimod verden, som kunstneren opfatter den. Hvorfor er det så det? Jamen, som før nævnt, så er den her periode sådan fastsat omkring slutningen af 1. verdenskrig og den her mellemkrigstid. Og der handlede det jo netop om, at der var en usikkerhed i en ustabil verden. Og man var faktisk i tvivl om, hvad verden egentlig var. Individet var helt alene med sine oplevelser af verden, og dermed blev verden også på en eller anden måde subjektiv. Der var ikke én sandhed. Som jeg nævnte før, handlede det lidt om, at ideologierne og de store religioner føltes, som om de var faldet på gulvet. Så mennesket, det enkelte menneske, måtte selv finde ud af, hvordan verden så ud. Jeg gav billedet med den her vase, der var faldet på gulvet, og nu måtte det enkelte menneske så forsøge at samle den her verden, fordi den var splittet. Ligesom vasen. Så det bliver altså en verden, sådan som kunstneren opfatter den. Og hvis man sådan starter med at kigge på malerkunsten, det er måske der, det er nemmest at se det for sig, så former kunstneren verden subjektivt, altså ud fra sine egne tanker og idéer. Og i den moderne malekunst taler man om mange retninger, men jeg har lige valgt at fokusere på tre retninger. Surrealismen, som i dette billede af Salvador Dalí, hvor det er meget tydeligt, at her former og strukturer er meget anderledes. Det er ikke et realistisk billede. Her er et ur, der ligesom er smeltet, og på den måde fortæller noget om tid, den var omkring. Et andet billede hernede af Pablo Picasso er et udtryk for det, man kalder kubisme, hvor ting ligesom bliver meget sat i former. Man arbejder meget med formudtryk. Det er også her, vi har billeder af kasser og trekanter osv. Det vi så vælger at fokusere på i dag, det er selvfølgelig ekspressionismen. Og ekspressionismen i malerkunsten, det udtryk, man ser der, er selvfølgelig det her subjektive udtryk. Men ekspressionismen, netop fordi det er det her udtryk, og det er det meget stærke udtryk, så optræder verden ofte sådan deformeret, vredet af led, væltet eller forskudt. Mange planer og perspektiver i billederne, altså det er ikke sådan realistisk planer. Horisonten kan godt være skæv. Meget tydelig indikation på, at vi har med ekspressionisme at gøre, handler om farver. Det er meget stærke farver og meget skarp kontrast. Jeg skal vise jer lige om lidt, så er det nogle meget skarpe farver, der er sat sammen. Og ofte så er det groteske, også i forhold til det her med at dele verden af vrede der led, og meget dramatiske former. De to malere, jeg lige vil vise jer lidt af, det er blandt andet Emil Nolde og Edvard Munch. Emil Nolde var en dansk tysker. Han blev født i Tønder i 1867 og døde så 90 år senere. Og her er sådan et eksempel på et ekspressionistisk Nolde-billede. Her har vi sådan meget deforme menneskeansigter eller masker. De er i høj grad vredet af led, og her kan vi se en, der vender på hovedet, og en, der vender rigtigt. Der er også meget kontrastfyldt farver, altså stærke farver, men også, der er ikke en harmoni farvemæssigt i billedet. Her er et andet Emil Nolde-billede fra en af hans mange rejser til
Polynesien. Og der er sådan et par polynesiske dansere her. Og man kan jo sige, at der er jo ikke mange kvinder, der har sådan en helt lyserød hud. Men det er sådan en eller anden måde at skildre kontrasterne på den her orange baggrund. Her bliver det igen meget, meget tydeligt, at det her er jo ikke et realistisk billede, men vi godt kan se, hvad det er. Modsat for eksempel Picasso-billedet før, hvor det var måske lidt sværere at få struktur på billedet. Men meget skarpe farver bliver meget tydeligt her. Et af de mest kendte billeder, Et af de mest kendte billeder i ekspressionismen er nok det her billede, skriget af Edvard Munch. Edvard Munch var en norsk maler, og netop det her billede blev han meget kendt for. Grunden til, at det sådan ligesom et eller andet sted er meget betegnende for ekspressionismen, er, at her bliver det meget, meget tydeligt, at det her, det er ikke sådan, som verden ser ud, men det er sådan, som verden føles. Vi kan næsten fornemme den smerte, som den her person gennemgår. Deformt, det er vredet af led, det er mange forskellige former, og farverne er meget kontrastfyldte. Hvordan ses det her så i litteraturen? Jamen som sagt, så beskriver kunstneren i malerkunsten verden, som man oplever den, og subjektivt, og på samme måde forfatteren. Det er altså ikke den her realisme. Man taler på det her tidspunkt, eller lidt før 1. verdenskrig, faktisk om en periode, der hedder symbolisme, som vi ikke rigtig har arbejdet med. Men en symbolisme, hvor man egentlig vender lidt tilbage til den der romantiske tanke om, at sådan nærmest helt religiøst og symbolisk sammenhæng i verden. Det kan man sige, at det her er i høj grad også en reaktion på det. Men det bliver jo samtidig også en reaktion på den der realisme, som man så i det moderne gennembrud. Fordi ekspressionismen netop prøve at kendetegne den her dybe, dybe splittelse. Verden skildres indenfra, gennem sjælens filter, kunne man sige meget fint. Og som det var tilfældet her med billedet af Edvard Munch, så er det meget, meget tydeligt, at her skildres verden virkelig fra vores persons synsvinkel. Der er kaos, både samfundsmæssigt og religiøst, og der er ingen orden og helhed. Lidt ligesom billedet med vasen, der er gået i stykker. Og det bliver det her tidlige udtryk for den her modernisme. Det er ofte skildret i lyrik, altså i digte. Sproget er ofte meget farvemættet. Lidt ligesom den her sammenligning med de meget skarpe farver i maleriet. Skærende kontraster, rå former. Farverne bliver næsten skrigende i sproget. Ekstreme selvstændestande. Så meget, meget ekstremt og meget ekspressionistisk, selvfølgelig. Vi ser faktisk også i den ekspressionistiske litteratur urimede vers. Altså der er ikke på samme måde, som vi så det i romantikken, enderim. Der er en fri rytme, og ofte er der brud. Det er jo med til at understrege de her kontraster og det ro. Det er meget eksperimenterende og nytænkende, og i Danmark har man sådan to forfattere, hvor vi så vil arbejde lidt med Tom Christensen. Netop Tom Christensen og så Brovi Jansen, som er to af de her ekspressionistiske lyrikere. Brovi Jansen skriver faktisk ofte sine digte i versaler, altså med store bogstaver, ligesom man også ser det med den helt nye Yahya Hassan. Netop fordi, at digtet skal råbes. Så hvis man ligesom skal kort opsummere, og måske prøve at sammenligne med den impressionisme, den strømning, der var i det moderne gennembrud, som netop handlede om indtryk, impression, det var den realistiske og virkelighedstro kunst. Det var ønsket om at fange øjeblikket lige nu og her, og det var enormt detaljemættet. Man kan også sige, at ekspressionismen er detaljemættet, men det er på en anden måde. Her handler det om udtryk. Her er det urealistisk og subjektivt. Det er ikke virkelighedstro. Og men man godt kan se, hvad det er på mange af billederne, eller der er en eller anden, man kan godt finde ud af, hvad det er, der sker i digtene. Men ønsket er ikke at fange det her øjeblik. Nej, det er derimod at fange sind og beskrive sind. Det er meget farverigt, det er grotesk og lidt dramatisk. Jeg håber, at den her lille screencast kan hjælpe jer lidt videre i jeres arbejde med ekspressionismen, og måske i særdeleshed i jeres arbejde med Tom Christensens Middag. Rigtig god fornøjelse.